Filmer vi? Do you feel it? Smil kamera lige. Kan du have til Amanda, Louis? Hej Amanda. Hej. Kan du i? Skål. Ja. Jeg må ikke sige noget til hende. Men den masse, der jeg skræmmer dig med, den blev endnu uhyggeligere, så du skal ikke til at komme hjem til Ian længere. Hvorfor? Jeg skræmmer med den der maske, vi har. Den er bedst. Godt nok 12 stykker kommer ned, skat. Der er sat med lækker dernede. Rigtig hyggeligt. Men jeg savner dig i hvert fald. Skal du lige vide. Tænker på det hele tiden. Men vi ses snart, skat.